Jeg elsker, at hver dag jeg går på arbejde, så bliver jeg udfordret. Og jeg bliver udfordret, så det bider. Min hverdag tager udgangspunkt i en computer og slutter i en computer. Så jeg sidder meget foran den her. Hvis ikke man har lidt fantasi og lidt indlevelsesevne, så kan det være meget svært at se det interessant i sådan en hverdag. Men det er for mig et slags Narnia-skab, hvor jeg begiver mig ind i en anden verden. Det kræver en indlevelsesevne at kunne arbejde så intenst med det samme emne og meget af tiden foran en computer. Og det er noget, som man ikke kan forestille sig, at man måske bliver bidt af, før man gør det. Jeg arbejder inden for det område, der hedder hologenomics. Og helt specifikt så arbejder jeg som en lille bid af det med at kortlægge arvemassen i 50 bygsorter som del af et større europæisk projekt, som hedder Barley Microbreed. Og formålet med det her projekt, det overordnede formål, det er sådan set, at man gerne vil gøre byg mere klimarobust. Det er jo også for at imødekomme nogle behov, der måske bare bliver livsnødvendige for produktionen om 10, 20, 30 år. Dengang jeg kiggede på en lang liste af studiemuligheder ved universitetet, der var den faktor, der gjorde, at jeg valgte at gå ind i jordbrugsvidenskab, det var, at man kunne tage del i og løse den store problemstilling, som vi står overfor her i det 21. århundrede. Altså, at vi kan sikre vores fødevareproduktion i et klima, der er ved at forandre sig til en befolkningsvækst globalt, der bare brager derudad. Det at blive forsker, det kan lyde utroligt abstrakt, men det er på ingen måde et umuligt pedestal. Altså, det er noget, som jeg vil sige, alle kan nå, og hvis de har interessen for det. Og man bliver bare grebet af, at man har et helt unikt relation til et lille felt, der på mange måder bliver ens eget lille område. Lige så vel som jeg nok aldrig havde forventet, at jeg vil være her, hvor jeg er nu, for 10 år siden, så ved jeg heller ikke, hvor jeg er om 10 år. Det er bare spændende at vide, at der er masser af døre, der åbner sig.